I dag så har jeg fået faktisk et par spørgsmål. Madsdag, som spørger, hvad land kommer fra. Jeg kommer faktisk fra Afghanistan og Danmark. Ja. Født i Danmark, min mor er fra afghaner, så jeg kommer fra 3 lande. Madsdag, som spørger, kan du lide suppe? Ja, det tror jeg. Det handler om, hvilken slags suppe det er. Og så er der en, der spørger han også, hvad er dit jeg tror, han skulle skrive dit yndlingsspil og hvorfor. For han har skrevet, hvad er din yndlingsspil og hvorfor. Mit yndlingsspil er nok Minecraft og Sims. Og hvorfor? Okay, så har jeg begge to. Min Sims, det får man kan lave mange ting. Man kan bare lave nyt. Jeg synes aldrig, man kan bare sådan lave noget nyt. Så er der en, og så spørger han, hvorfor Minecraft? Fordi man kan bygge sine egne ting, og så kan jeg godt lide at spille sammen med mine venner. Det er sjovt. Du har spørgsmål, din livret. Min livret er nok. Ej, det er kraftedeme ikke. Det kan jeg ikke svare på, eller okay. Det er nok lasagne. Den er dejlig. Hører du rigtig mælk? Ja. Det har været underligt, hvis jeg ikke hører mælk. Hvorfor spørger I mælk? Hvorfor spørger I mælk? Jamen, det er jo ligesom, hvorfor skal jeg nok plads? Jamen, sådan har jeg det ligesom ham. Jeg vil gerne have nogle spørgsmål, fordi ja, jeg har bare nogle spørgsmål. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide at svare på spørgsmål. Hvorfor spørger han mig? Madsdag. Hvorfor gør du dig selv så til grin? Din familie vil sikkert skamme sig. Det er et meget seriøst spørgsmål. Ja. Som det første kan jeg godt sige, det er ikke særlig seriøst. Og hvorfor vil jeg gør mig ikke til grin? Og min familie skammer sig heller ikke, for de ved godt, at jeg laver det. Jeg synes mine venner heller ikke, at nogen af dem. Måske synes du det, Mads, at jeg ikke. Ja. Så er der en, ask me. PlayStation 3 eller en PlayStation 2 eller en ja, jeg har en Wii, jeg har haft en PlayStation 2. Nu skal jeg snart have en PlayStation 3. Det skal jeg måske snart. Ja, okay. Hvad klasse går du? Jeg går i 4 lige. Ja, og jeg har ikke gået om eller noget. Er jeg fattig eller rig? Jeg har en pool, en swimmingpool ude i min have, så jeg tror, jeg er rig. Har du et fjernsyn? Ja, jeg har 4. Har du et Apple-produkt? Nej, det tror jeg ikke. Jeg har en iPhone. Hvor gammel er du? Jeg er 10. Og jeg har ikke gået op med min alder eller noget. Nej, det var det også. Lav en shout-out til mig i 2 forskellige videoer. Godt, det har jeg så lige lavet her, fordi du hedder Madsdag, sådan. I kan bare gå ind på Madsdags kanal. Der synes jeg bare, jeg skal kigge på en video. En lille søster single. Hvis hun tjener på lange regner. Ja, hun er single, og hun er kun 5 år, og nej, hun tjener ikke på lange regner. Lav en postbox.
Undskyld, for jeg ikke rigtig ved, hvad en postboks er, men så kan I skrive det ned i beskrivelsen, hvad en postboks er. For det ved jeg altså ikke lige rigtigt. Og fordi jeg filmer fra min computer, det er fordi jeg er hjemme hos min far, og min kamera gider ikke virke. Så det var bare det for den her Ask Me Show nummer 1. Hej!